Lær Filipino. Oversættes på dansk. Vokaler og konsonanter. I denne video vil jeg lære dig, hvordan du deler det filippinske alfabet. Alfabetong Filipino. A, ba, si, da, e, f, ga, ha, i, j, ka, la, ma, na, enye, nang, o, pa, q, ra, sa, ta, u, v, wa, x, ya, z. Konsonanta ela katinig. Vokaler patinig. Nu, vi skal læse konsonanter, der ikke indeholder de 8 ekstra bogstaver. Først, du vil høre lyden af bogstaver. Når vi læser disse konsonanter i Filipino-alfabetet, skal vi læse dem som at de har en vokal A ved siden af, selvom det er kun en bogstav. Det er fordi, på filippinsk sprog, følger disse konsonanter lyden for det gamle filippinske alfabet abacada, og så baserer Filipino og Tagalog sig, former og udvikler ordene. Når du kan uddele og huske disse konsonanter med vokal A-lyd, så du er klar til at erstatte A med det næste vokal E, og bagefter I, O og U til sidst. En gang til. A, E, I, O, U. Lad os begynde. Dette er lyden B. Nu læser vi ba. Det samme. Ba. B. Bi. Bo. Bu. D. Men vi læser det som da. Det samme. Da. De. Di. Do. Du. G. Nu læser vi ga. Det samme. Ga. G. Gi. Go. Gu. Ha. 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 He. Hi. Ho. Hu. K. Ka. Det samme. Ka. Ke. Ki. Ko. Ku. La. Læs la. Det samme. La. Le. Li. Lo. Lu. Husk at synes godt om og abonnere og dele for at lære mere. Tak fordi du ser denne video. Vi ses næste gang. Farvel.